alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu, som altid må I gerne efterlade et like og en kommentar og dele den her serie med jeres venner. Og så husk lige efter et like, fordi de der 200 likes, de kommer ikke af sig selv eller sådan noget. Ej, det er for dumt. I skal spørge mig nogle spørgsmål selvfølgelig, og i dag er det Gamerfox, der spørger, hvor er mine anmeldelser? Jeg savner dem. Det kan jeg godt forstå, men de tog simpelthen alt for lang tid at lave. Der var for få, der så dem, i forhold til, hvor mange der ser mine Let's Plays. Og seriøst, det tog længere tid at lave mine anmeldelser, end det tog at lave mine Let's Plays. Så der kommer ikke flere anmeldelser. Det er altså virkelig ked af, men det gør der bare ikke, fordi det tog for lang tid. Og så vil jeg ikke kunne nå at lave videoer nu, fordi jeg har fuldtidsjob. Så desværre, det er derfor, de er væk. Så sådan er det. Det er ærgerligt sådan noget. Jeg har et puzzle, jeg ikke helt fattet så meget af. Så det er spændende. Så lad os prøve at gå videre. Jeg tror, der er to mere puzzles, som vi må se, om jeg kan finde ud af dem. Sure, this is the right way. I think so. I'm not worried. I'll solve the puzzles and breeze through this maze. Pikachu, look underneath you. Huh? What? Stun, really stun, really! Pikachu, get out of there! Oh, jeg skal hjælpe Pikachu, tror jeg. Oh, stakkels Pikachu. Here we go! Så er stunfisk over det hele. That was a close one. Thanks for that, Tim. Åh, hold op. Åh, det er godt, du er okay, Pikachu. De der slowfisk var alt... Eller stunfisk var alt for langsomme med deres shocks. Endnu et sted, vi skal gå flere veje. Lad os kigge på dokumenter og se, hvad farve anden farve er. Yes, vi skal vel også snakke med stunfisk. Stunfish. Åh, den smiler til mig. Det er lidt creepy. Stunfisk. Den siger, at Pokémon'er flygter fra stedet hver dag nu. Kan vide, om det er nok hårdt for stunfisken at leve med i fred også. Hey, kunne du lære mig, hvordan man producerer elektriske shocks? Stunfish. Hey, du skal ikke være ond mod mig. Og de vil ikke hjælpe Pikachu. Hvad har du? Spørger vi lige om søen. Det er et normalt ret flot sted her. Det er derfor, de bygger sådan et resort herovre. Og søen er virkelig en skat for øen. Men der er ikke nogen, der tør gå nær den, efter at den her tog er kommet. Vi er nødt til at gøre noget ved søen. Vi er nødt til at stoppe, hvad der end der foregår. Jeg gætter på, at vi skal se på den her. Der er en timber. Og den er grøn. Vi er nødt til at finde ud af, hvad statuens originale farver var. Hvad? Originale farver? Hvad er du? Den her farve er helt væk, men det er en statue af en vinkel. Hvis bare vi havde vinger ligesom den, så kunne vi bare flyve ned til solen. Det er en ducklet. Og farven er også blevet pillet af, men vi har set den her Pokémon før. Ja, den er blå, ikke? Hvad siger du? Og vi skulle så vide noget om vinkel, eller hvad? Vinkel få fat i vinden på sine hvide vinger, og så flyver den op i luften. Åh, jeg er blevet sundlig. Nogle gange ville jeg ønske, at jeg havde vinger. Ducklet er bedre til at svømme, end at flyve. Så hvis de bliver angrebet, så bruger de vand for bla bla bla. Timber er grå, så de hjælper med konstruktionen nogle gange. Okay, skal vi så sige, hvad? Så er det blå, hvid og grå. Er det ikke sådan, der? Blå, hvid, grå. Det vil jeg jo gætte på. Så vi tjekker statuerne her. Lad os se, om vi kan løse scrollens problemer. Ja, lad os gøre det. Så er det blå, hvid, grå, ikke? It looks like the second color is blue. But the statues have lost their color. Which means we'll solve it once we know the color of the original Pokémon. Ja, ja. Er vi ikke enige i det? Så det er blå, så er det hvid, og så er det grå, ikke? Think that's yes. Perfect. Now we know the original color. What do you think? Which of these paths should we take? Det her, jeg ikke forstår det. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Og så den anden, det er halvmålen, ikke? Så det må være i midten, eller hvad? Ej, det forstår jeg ikke. Ja, det er det her, jeg ikke forstår. Right. Right. We'll try the path with Ducklet statue. Det er godt, at vi ikke fejler eller får game over for at miste lidt.
Der er nok nogen, der kan hjælpe mig nede i beskrivelsen om, eller kommentarfeltet om, hvad delen det er, jeg går forkert her. Der er et eller andet, jeg ikke helt har forstået. Men det er nok, fordi jeg ikke læste den der scroll ordentligt. Jeg kan ikke helt huske, hvad der stod på den nemlig. Og jeg kan ikke finde ud af at komme ind i den igen. Okay, der er igen tre forskellige veje. Der er tre farver på scrollen, så det må være det sidste spor. Lad os komme i gang. Nå nej, det er jo selvfølgelig farverne på månen der. Vent lidt, det ved jeg da godt. Okay, lad os lige gå tilbage, så vi har case-listen, ikke? Vent lidt. Nej, nu skal jeg lige se, har jeg forstået det nu? Ja, det var grøn, lilla. What? This makes no sense, vel? Det var ikke den lilla vej, vi tog. Men mindre det skal være blå nu. A bolt? Hvad kan du? Hvad kan du, mester? No brilliance. Okay, vi klarer statuerne, så finder vi ud af det her. Hey, hvad delen er du for en? En Shellos. Udvikler sig til en ret vild Pokémon, kan jeg huske. Hey, Pikachu, det er en Shellos. Los. Nå, du er i hvert fald en sød lille en. Los, er den glad? Nej, det er faktisk det modsatte. Nogle af dens venner er blevet kommet til skade på grund af det her. Så det er den ret sur over. Dens ansigt ser bare altid ud, som om den smiler, så det er meget svært at se, om den er sur eller ej. Shellos er lille og sød, så man bliver glad for at bare kigge på dem. Og tilbage, så helt for lang tid siden, så I meget anderledes ud, end gør nu. Virkelig gavet, hvordan de så ud. Nå, for delen. Grineren. Så der er tre veje, det er det sidste sted. Hvad har vi her? Malinger har jeg farvet af, men det er en grotle. Grotly. Se der, du kan se, der er en, der går rundt der. Den er jo nok... wow, det er en rimelig stor en. Giv videre, hvilken farve de vil kalde den. Det her, det er en statue af en Sumeril, men alt dens farve er faldet af. De må have været lavet for lang tid siden. Hey, Grotly. jord og vand og mig. Okay, Grotly. Grot! Hvad? Hvordan kunne du op... Jeg er glad for, at tingene har været så fredfyldt for Grotly, men det ser ud som om, at den lever i dens egen verden lidt. Grot, hvor lang tid har du boet her? Siden før mennesker kom her. Wow, så har du levet lang tid. Grot. Når den siger, at det her område har skiftet ret meget, siden mennesker begyndte at bo her. Selv vandkvaliteten har skiftet sig siden de gamle dage. Okay, vi smutter videre her. Lad os gå sydpå. Hvad har vi her? Det er en statue af en Shellos. Det ser ud som om, at der er mange af dem i det her område. Du har ret. Det ser ud som om, den er lidt større end den rigtige. Okay, så vi har tre. Der er noget omkring Shellos, som jeg har opdaget. Hvad er det? Kig tæt på statuen af Shellos og sammenlign den med den rigtige ting. Deres horn er faktisk lidt anderledes. Hvorfor ville det være anderledes? Shellos har måske nogle karakteristikker, som er lidt anderledes. Vi burde lige spørge Milo om noget. Okay. Hvad siger han om Shellos? Shellos er en interessant Pokémon. Dens farve skifter, hvis den lever andre steder, eller hvis vandkvaliteten er anderledes. Hvordan så de ud ellers? Vel, lige nu er de blå og pink. De er blå og pink. Okay, så er det en pink farve, faktisk. Ja, det ved vi godt. Den er blå, ikke? Og Grotly, hvad er det for en farve? Vi kalder ham gul, eller hvad? Den er gul. Okay, han kalder den gul, ikke? Og så har han noget snask der, ikke? Så det er egentlig gul, blå og pink. Blå. Hvad delen? Vi har samlet et eller andet op, jeg ikke ved. Så det er gul, blå og pink. Lad os prøve at se, hvad vi får ud af det. Blå, gul og pink. How could the last color be pink? Did you see a pink Pokemon? We really need to figure this out. Okay, lad os gøre det. Hvem er den pinke Pokemon? Det er jo selvfølgelig den her. Oh, so why do you think it's a pink Pokemon? Fordi han lige har fortalt det. Nå, vi skal sige flere ting. Ja, yeah, og det var fordi den store ligesom sagde, at vandet er dårligt. Depending on the water quality, right? When this statue was made, the water quality here must have been different. That's why it was a pink Shellos.
Yes. Now we know the colors. Which path do you think we should take? Det er så her, jeg ikke fatter det. Vi tager bare ind til det rigtige. Nå, det var så rigtigt. Perfect. Now we can go straight to the lake. Endelig, så er vi forbi det her puslespil. Plup. Nå, så lad os gå mod højre og se, hvad vi finder hernede. Woo. Fedt, mand. Overstået det her. Jeg endte ikke helt med at finde ud af det her. Og det blæser udenfor. I can't see anything through all of this fog. It makes it a little difficult to investigate. Whoa! Pollywag, are you okay? Bonnie! Bonnie! No, de er meget søde. That's good. Doesn't look like they're injured at all. Good for them, but what about me? Sorry, Pikachu. But where did they come flying from? I don't know. From somewhere over there. Hey, Tim! Look at that! Masquerine! Masquerine! Hold on. Are Masquerine causing the fog? It sure seems like det øjnene? But why? Hey! Masquerine! What's going on here? You gotta stop the fog! What do you mean, no? Is something out there? Seems like they're worried about outsiders. What should we do? Fiba! Fiba! Ba, Fibi! Fibi, Fib! Fiba! Miaska! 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 Wow! Look at that! Thanks for helping, Phoebus. Fibi-bibi-ba. Den er meget sød, Phoebus. Okay, han fik overtalt den. Okay, så der er ikke mere tåge. Så det var Masquerains, der fik tågen til at ske til at starte med. Det ser ud som, de prøvede at holde deres venner gemt for den skræmmende Pokémon, som havde startet med at leve i søen. En skræmmende Pokémon. Så det er den, der er skyld i alle de Pokémon, som kom til skade. Det tror jeg. Lad os finde ud af, hvad det er for en Pokémon. Okay, lad os starte med at spørge Masquerane. Du skal ikke være så bange. Tim og jeg vil finde ud af, hvad der foregår her. De siger, at den bare dukkede op en eller anden dag, og så er den angrebet Pokémon lige siden. Så hvis de kommer for tæt på. Den er så sur, at den ikke vil lytte til nogen, når man siger noget. Jeg siger, den er sur. Hvorfor vil den være sur? Jeg ved, om den har fået det der snas der, ikke? Du har gjort det rigtig godt. Tusind tak. Takket være dig, så er togen kommet væk, og vi kan undersøge stedet. Fiff, fiff. Hov, det går jeg, vi skulle spørge. Ups. Fiff. Kom dine sår fra den samme Pokémon, som har angrebet Masquerains? Det var så tåget, så den kunne ikke se, hvem der angreb den. Men den husker, at den blev ramt af en pinser. Sådan et pinserangreb. Og det sagde, den gjorde rigtig ondt. Kan du vide, hvad det er for en Pokémon? Er det en flyvende en? Hvad er det? Vi har et spor her. Det er en fiskestang. Men den er ødelagt, så vi kan ikke bruge den sådan her. Men vi har den nu. Hvad har du at sige? Polly. Jeg er glad, du ikke er kommet til skade. Tak at være Pikachu. Hey, jeg er ikke en airbag, du ved. Hey, du skal ikke komme for tæt på. Du er alt for slimet. Tror du kan fortælle os om, hvem der angreb dig? Hvad er der galt? Du ser ud som, du ikke helst ikke vil snakke om det. Polly. Hvad? Det så ud. Den ligner den gut, der er tæt på mig. Hvad? Ligner den mig? Kan du vide, hvad den mener med det? Hvad i alverden? Det er en menneskelignende Pokémon. Hvad er der sket? Der må have været en hård landing. Hvad skete der? Holy. Hvad er der sket? Du ser jo så ud som om, du er lidt irriteret. Det ser ud som om, de er bange for søen nu. Vi kan vide, hvad det er, der gemmer sig i søen. Hvad har vi her? Det er en tømt flaske. Det kan være, det er et spor. Lad os lige kigge op. Bare tage den op for en sikkerheds skyld. Der er vist også nogle ting herovre. Hvad har vi? En padle? Hey Pikachu, hvad tror du, det her er? Lad os se, der er noget hvid maling på det. Hvad er det et spor? Lad os lige holde den for nu. Hvad delen har vi herude? Jeg ved, hvad det er. Det ligner et hjørne, så det har måske engang været en boks eller noget. Hvorfor er det her? Det ser ud som, der er et stort mærke på den. Du er ret. Det ser ud som, der er en eller anden, der har prøvet at kratte den op. Okay. Ikke så meget mere her. Havde vi noget?
Se der. Det ser også ud som om, der er nogen, der har revet i træet. Hvad? Det her, det blev også lavet af den skræmmende ting. Jeg ved, hvad det er. Jeg er bange for, hvis vi bliver angrebet. Bare roligt, vi må nok hellere passe rigtig godt på, mens vi undersøger det her sted her. Hvad var det for en lyd? Kig derover, der er noget, der splasker i vandet. Lad os se, hvad det er. Er det Pokémon, der kommer nu? Hvad i alverden er det? Er der noget i søen? Jeg kan ikke se, hvad der... Jeg kan ikke se det så godt herfra. Fip, fip. Lad os lige tjekke det, men det er lidt farligt. Han har ret. Jeg vil gerne se, hvad det er, men vi burde virkelig passe på her. Feber. Hey, Febas. Hvad kommer der op? Crawdaunt. Nå, det er den. Wow. Febas, er du okay? Hey, er du okay? Feber. Det ser ikke ud som om, den har fået nogen seriøse skader. Men du behøver ikke sikkert være så frygtløs dog. Stadig. Nu ved vi, hvad den skræmmende Pokémon er, takket være Febas. Og det er i hvert fald sandt. Tusind tak, Febas. Feber. Så Vales var alligevel uskyldig, men alligevel, hvad der galt? Kan I vide, hvorfor Crawdaunt er i søen? Jeg har aldrig set en Crawdaunt i det her område før togen kom ind. En Crawdaunt kan lave en masse problemer, når den ikke er naturligt her på øen. Hvad betyder det her? Det bliver nødt til at undersøge. Okay, så den er blevet sat ud, den her Pokémon. Den er normalt ikke på øen. Ved du noget om Crawdaunt? Ikke rigtig så meget andet, end hvad jeg har læst i bøger. Den kan åbenbart leve nærmest alle steder. Interessant. Så du tror, Crawdaunt tror, den her sø er dens territorium? Hvis det er sandheden, så er vi i problemer. De beskytter deres hjem meget, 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 rigtig meget. Så det bliver ikke nemt at flytte den. Det bliver bare bedre og bedre, det her, hva'? Hvad siger Fibas? Du er en champ. Det ser ud som om, den har et temperament, den her Crawdaunt. Og vi kan ikke komme nærheden af den. Gætter på, at vi er nødt til at blive væk fra den lige i øjeblikket, mens vi undersøger stedet. Hvad siger den? Hvad siger Mads? Mads. Det ser ud som, at Crawdaunt har et meget ildt temperament. Og den prøvede at få den væk med dens antenner, men den begyndte bare at angribe den i stedet for. Og så alt den kunne gøre, var at lave en tyk tåge for at gemme dens venner. Okay, hvad gør vi så? Nu har vi vel undersøgt det hele egentlig. Jeg ved, hvad vi skal så, om vi skal sådan tilbage. Hvad siger Pikachu til os? My body's getting stiff. Han laver bare sjov, kan jeg se. I do aerobics. It helps me relax and clears my head. Aha. Hvad siger han så? Nej, nu for... Kan vi få lov til ikke at... Hej, Crawdaunt. Quagga! Ja! Hvad står det? Gider vi skal nu? Pokémon were getting hurt, because Crawdaunt attacked them. Now, why would Crawdaunt do something like that? Hvorfor ville Crawdaunt angribe Pokémoner? Nå, det skal vi finde ud af. Den tror, at søen er dens territorie. Det er derfor, den angriber. I get it. Crawdaunt is chasing away anyone who dares to get close to the lake. Obviously, it's being territorial. For some reason, this Crawdaunt thinks the lake is its turf. But it's not a Pokémon that's normally seen around here. So the question is, how did it get to the lake? Are there any clues we can look at? Hvordan kom den til søen? Der er jo en kasse, kan man sige. Der er kommet claw marks på. Og hvad har vi mere? Så tænker jeg også de her claw marks. You know what? The claw marks on the inside of the box are just like the marks on the trees. Which tells me that someone put Crawdaunt into that box and then brought it to the lake. Yes. Så Crawdaunt var den, som gjorde skade på alle Pokémonerne. Ja, det burde bevise, at Walls er uskyldig. Tusind tak, Tim. Nå, hvad sker der så? Someone brought a Crawdaunt here, and I think that's what's been hurting the other Pokémon. We've proven that Walls isn't responsible.
Yeah, vi har bevist det. Lad os komme tilbage til Walls sted og lade Brad få vide, hvad vi har fundet ud af. Ja, lad os gøre det. Okay, så vi har løst det mysterie, tror jeg, måske. Brad, Walls er ikke skurken bag problemerne med togen. Tror du virkelig ikke, at du er ved at hoppe til konklusioner her? Hvad mener du med det? Det kunne ikke have været Walls, som fangede. Det kunne da have været Walls, som fangede Crotonet og proppede den i boksen og tog den hen til søen. Hvorfor tror du altid tingene på den måde? Walls er en Pokémon-forsker. Selv hvis han er ikke er det, han var før, så er jeg sikker på, at han kunne få fat i en Crotonet, hvis han gerne ville. Men det er, hvis du insisterer på, at Walls ikke er den, som tog Crotonet til søen, så må du vise mig nogle beviser på det. Okay, jeg skal nok finde noget bevis, der beviser, at Walls er uskyldig. Hvis det er det, du vil gøre, så vil jeg søge efter nogle utvistelige beviser, som beviser, at han er skurken. Lad os se, om din teori er korrekt, Tim. Okay, så smutter han. Men det gætter på, at vi har fået lidt mere tid, så nu skal han jo finde nogle beviser. Selvom vi kan finde gutten, som har fået Crotonet til søen, så vil Brad alligevel prøve at finde en måde, hvorpå han vil prøve at finde nogle andre beviser. Du har ret. Men hvem kunne have gjort sådan en ting og taget Crotonet ned til søen? Hey Tim, jeg vil blive sammen med Walls. Han viser det ikke, men jeg er ret sikker på, at den her sag har taget ret hårdt på ham. Det forstår jeg godt. Efterlad resten til os. Okay, lad os tage tilbage og udforske. Vi skal stadig bevise, at Walls er uskyldig. Nå, så vi er ikke helt færdige her på øen. In order to prove Walls' innocence, we really need to figure out who brought Crawdont here. Hvem har bragt Crawdont hertil? Det kunne ikke være flyttemanden, der med en fejl har kommet til at... Han flytter jo alt muligt snask, faktisk. Hvad siger de? Det var ikke mig, der tog Crawdont hertil. Jeg kunne altså godt forestille mig, at det var ham. Men en fejl måske bare. Nå, det er også lige meget. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid, efterlad et like og en kommentar. Og del den her serie med jeres venner. Det her det er Detective Pikachu. Og skriv nogle spørgsmål til mig nede i kommentarfeltet. Så ses vi. Hej hej!